Vi er helt almindelige brugere. Vi går jo og tænker, en pære er en pære, lys det er lys. Men ved I hvad, der ligger en hel verden derude af forskning og visdom omkring den rigtige belysning. Der findes en dansk herre, der hedder Rune Larsen, og han har taget den skridtet videre. Han har simpelthen som den eneste herhjemme lavet en bog omkring belysning og fremtidens lys, måske LED. Han ved en masse om det, og han var gæst her lidt tidligere i dag i mit program, hvor han fortæller lidt om bogen og netop om de forskellige lysmuligheder. Lad os prøve at se det. In the mix, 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 in the mix. En mand, han har fået en rigtig god idé. Når jeg så siger en rigtig god idé, så hænger det ikke mindst sammen med, at det er ikke noget, man kan gå hen og pille ned af en hylde i forvejen. Det er faktisk ikke set før. Han har udgivet denne her bog netop nu. Et hjertebarn er kommet til, og det er en mand, der ved noget om sagerne. Jeg har inviteret ham i studiet i aften, så vi kan få en snak omkring LED-belysning. Velkommen til dig. Tak for det. Nå, Rune, tillykke med barnet. Tak. Det er jo et barn, jeg sidder med her, kan man nok sige, for du har været inde over alt i bogprocessen her. Ja. Kan du først starte et par ord omkring din person, hvem du er? Ja, altså jeg har faktisk startet som elektriker førhen i 2004. Yeah. Men det var ikke der, det hele startede, kan man sige. I 2003 begyndte jeg at interessere mig meget for LED. Men jeg startede som elektriker der, og begyndte så også at studere det ved at læse en del om LED. Og jeg læste nogle gamle skrifter for at finde ud af historien. Og der kan man sige, at der begyndte den store interesse at komme. Jeg begyndte så også at tage ud og rejse i Kina for at finde ud af, hvordan produktionen egentlig foregik. Det vil sige standardiserede produkter, altså hvor man kan se produktet færdigt, men også selve lysstyrken i sig selv. Og i slutningen af den uddannelse, som var lys- og energiteknikker, der valgte jeg så at studere videre som elinstallatør. Og i den periode, der begyndte jeg at gå ret stærkt med at følge med i LED, fordi det går rigtig stærkt på det her marked, og teknologien flyver afsted. Så jeg brugte meget tid på at sætte mig ind i det. Og i slutningen af den uddannelse, der skulle jeg så skrive speciale afgangsprojekt, og det valgte jeg så at skrive om LED. Ja, du gjorde. Så der havde jeg et halvt år til at sidde morgen til aften, og så skrive på den her bog. Og det blev faktisk rigtig godt. Det var i starten ikke rigtig meningen, det skulle være en bog, men det skulle bare være det her projekt. Ja. Men det blev så en bog til sidst, og strukturen blev lavet en lille smule om, fordi det skal du, når det er en bog. Og så er det så endt med det, som der er nu her. Så det har været en lidt lang rejse, om man så må sige. Men nylig udkommet, og nu er den i alle tilfælde i handlen. Ja. Se, for de mennesker, der sidder nu og tænker, hvad er LED? Ja. Det kan være, at vi her taber nogen på vejen. Kunne jeg ikke bede dig om lige at prøve at sætte nogle ord på, jo. Hvad er LED-belysning i forhold til de klassiske glødepærer, vi eksempelvis kender? Ja. Jeg tror, for at forklare det bedst muligt, så har jeg taget nogle pærer med, som folk kan relatere til. Og det er jo sådan, så prøv lige at holde en af dem op her. Lad os se en gang, ja. Det er sådan, så denne her, det er den, som vi alle sammen kender i forvejen, og det er en glødepære. Det er en klar glødepære, og jeg har ikke taget en mat med, fordi den matte, den er allerede udfaset. Og de klare, de følger faktisk med inden for meget kort tid. Så det vil sige, inden længe kan du ikke få de her glødepærer mere. Der kan man ikke købe dem? Overhovedet ikke. Nej. Der må de ikke produceres mere. Så alternativ til dem her, det skal siges, at de her de har en kort levetid, det er omkring 1000 timer. Og de bruger meget energi, og det er også grunden til, at de er blevet udfaset. Når vi snakker om alternativer, hvis vi skal op i en farvegengivelse, det vil sige, hvordan den gengiver farverne, så har vi sådan en alternativ som den her, som er en krystalpære. Og en krystalpære kan også kaldes en halogenpære, har en halogen-lyskilde inde i sig, og har en anelse længere levetid, omkring 2000 timer. Og den her, den er så på 42 watt og erstatter en 60 watt glødepære. Så der har man en lille energibesparelse, men den er ikke så stor, men den er okay. Det er et godt alternativ. Og den eksisterer fortsat? Den eksisterer fortsat, indtil videre i hvert fald. Ja. Og så har man så en anden pære, som de fleste kender, og det er en sparepære, som også er et udmærket alternativ, men mange forbinder sparepæren med, at det er et kedeligt lys. Det vil sige, at det er så meget, du har nogle farver, som er lidt falmede, og den tænder langsomt op. Man kan så få nogle nye, som er lidt hurtigere til at tænde op, men det er ikke noget helt voldsomt. Og så har de tit enten et meget gulligt eller et meget rosat skær. Præcis. Ja. De har sådan lidt skær, når du får den op på en hvid væg, så kan det ikke være helt, så det er ikke altid. Så det er en af ulemperne omkring den, men den er jo så økonomisk i drift. Den er økonomisk i drift. Man kan sige, at en af de andre ulemper er, at den indeholder en lille smule kviksølv, så derfor skal den jo genbruges. Det vil sige, at du må ikke bare smide den her i skraldespanden.
Fordi så sker der det, at den bliver brændt sammen med alt det andet affald, og så ryger det op i atmosfæren, og det gør så, at du forværrer klimaet. Så man skal være klar over, at der faktisk er kviksølv i det? Ja, præcis. Det er der så ikke i de andre to, jeg lige har præsenteret før. Så er der en anden mulighed, som er en LED-pære, og den er på nuværende tidspunkt væsentligt dyrere end de andre 3, jeg har vist. Det er sådan en lidt speciel udformning, det her. Man kan få mange forskellige LED-pærer. Det, der er interessant ved den her, det er, at det er en rundstråler. Og det har før været et problem med LED ved, at du kun har 120 graders spredning. Det vil sige, at du har spredning i en grad på den her vinkel. Og den her, der har du så 360 graders spredning. Og det er jo specielt godt til pH-lamper, fordi de er jo designet til glødepærer. Så derfor kan man godt bruge LED. Det, der også er fordelen ved dem, det er jo, at de har en lang levetid. Den her har 80.000 timers levetid. Og den har, producenten 5 års garanti. Så det er så at sige helt vildt. Altså det er jo, man investerer jo simpelthen i en er den så et dyrekøb fra start? Det er den bestemt. Ja. Altså hvis vi snakker om denne her i forhold til sådan en her, så er det måske en 10 eller 20-dobling, alt efter hvad man skal have selvfølgelig. Men hvordan synes du økonomien er i den, når man bruger den? Hvis vi snakker om private hjem, så kan man sige, at du har en lang tilbagebetalingstid. En tilbagebetalingstid, det er, hvornår, altså den investering, du laver i produktet, hvornår er den tilbagebetalt i forhold til den energi, du bruger. Ja. Og altså, den ligger cirka på omkring de der 5-6 år. Og det er jo lang tid, når man snakker om, og det hvis du bruger den i 4 timer. Så til private er LED ikke så udbredt endnu, men det skal nok komme, når prisen kommer ned. Men LED-lys, er det noget, som du sådan umiddelbart anbefaler som læselys, som køkkenlys, eller er det sådan meget nicheagtigt, hvor man kan bruge LED? Altså jeg vil sige, bestemt som læselys, der er det rigtig godt, fordi at hvis man går ind og kigger på sparepæren, og inde nu skal jeg passe på, at det ikke bliver for teknisk, men inde i den spektrale effektfordeling, det du kan se af lys, så har du nogle peaks, som gør, at sparepæren snyder øjet. Den har ikke alle farverne. Det har LED-pæren, så derfor så har den et bredere farvespektrum, og det gør også, at du har en mere jævn fordeling af dine farver. Så det er rigtig godt læselys, og det kan også bruges i køkkener. Så en god lyskilde? Bestemt. Ja. Det er det bestemt. Hvad er det, vi får sådan af information, når vi køber din bog her, Rune? Ja. Altså, hvad er det, jeg som sådan helt almindelig, ikke lysklog, måske lysøkonomisk, men ikke lysklog, hvad får jeg ud af den bog her? Altså, det er sådan, så der er beskrevet rigtig meget om lys i bogen. De standardiserede ting inden for lys, farvegengivelse, farvetemperatur osv. Det er rigtig godt at vide for den normale forbruger. Men det skal siges, at det er ikke en bog for den normale forbruger, som ikke ved en lille smule om lys i forvejen. Fordi der er også lidt teknisk i den. Men der er en del om lys, og der er rigtig mange sider om historien omkring lysdioder. Altså hvordan det hele startede i 1907, og hvordan det ellers er blevet til nu. Og det er jo så at sige ved at vælte belysningsmarkedet fuldstændig, fordi det går meget stærkt, altså det gør det. Så det er historien, og det er lys, og det er så også en del om teknologien, og så også hvordan man går ind og projekterer et belysningsanlæg og sådan. Så det ja. Så uden at have det dybe know-how, så kan det godt være en interessant fortælling. Det må man sige. Altså det er interessant for os. Altså den er jo henvendt, hvad kan man sige, til arkitekter og elinstallatører og ingeniører, men folk som interesserer sig for lys generelt, der står ret meget om det. Lidt tidligere der talte du og jeg om, at lys er ikke bare lys. Du har taget sådan en med, hvor du vil prøve at beskrive noget omkring, hvordan tonerne kan være forskellige og udfaldet kan være forskelligt. Det er rigtigt. Det, den beskriver det her, det er sådan set, hvordan farvetemperaturen kan ændre sig. Jo højere en farvetemperatur du har, desto koldere et lys har du. Hvis vi starter ude for 6.500 Kelvin, så har du et meget koldt lys, næsten blåligt. Og det er det, som folk forbinder med LED, fordi de synes, at de har været nede og købe nogle produkter, som har sådan et blåligt lys. I dag kan man kontrollere farven på en helt anden måde, så man også kan få et mere varmt lys for sin LED. Og det betyder så, at der er flere muligheder, fordi man kan gå ind og anvende det i boligen, for eksempel i køkken. Man kan også anvende det generelt i gangareal, eller hvad det ellers måtte være. Og hvis vi ellers går op her, så er vi oppe i 3.000. Hvordan er det som arbejdsbelysning, du? Det er godt. Det er sådan, så det er faktisk bevist, at hvis du arbejder i omkring 4.000 Kelvin, så stiger din arbejdseffektivitet. Det kan man sige, det kan man også skabe med normale lysstofrør, men LED, der har du også mulighed for det.
Så rent styringsmæssigt, og det vi kommer til at se i fremtiden, det er, at du kan gå ind og for eksempel ændre din farvetemperatur. Så hvis du starter om morgenen, hvor for eksempel i klasselokalet, for at tage det som et eksempel, så kan der være nogle børn, som måske har lidt svært ved at komme i gang. Så kan man få et mere blåligt lys ind i klasselokalet, som gør, at de bliver mere friske. Og så hen ad dagen kan du ellers ændre denne her farvetemperatur til et mere varmt lys, og så får du en større arbejdseffektivitet. Så det er det, vi kommer til at se i fremtiden, og det synes jeg bestemt er meget interessant, at gå ind og kunne lege med lyset på den måde. Og simpelthen have en decideret indvirkning på den måde? Ja, simpelthen på din psyke og på den måde, du kan arbejde på. Altså, det er virkelig interessant. Det er så spændende, og der er jo mulighed for, at man altså kan anskaffe sig bogen. Har du noget hjemmeside og noget Facebook, hvor folk kan gå ind og kigge? Ja, altså den er oprettet på en hjemmeside, som hedder ledbogen.dk. Ja. Og så er der også en Facebook-side, som også hedder LED-bogen. Og derinde på den Facebook-side, der vil jeg anbefale folk at gå ind, fordi der er alle nyheder omkring LED leveret på dansk. På dansk? Ja, dog er der artikler, som er på engelsk, men al teksten derinde er på dansk. Så det gør jo, at de fleste kan følge med. Så hvis man vil følge med i fremtidens belysning, så vil jeg da anbefale, at det er Facebook. Du og jeg, vi skal til at sige tak for nu. Fordi vi har ikke mere tid tilbage nu. Men jeg vil ønske dig et stort held og lykke. Jeg synes, det er et flot initiativ. Du var den første, der gjorde det. Og lige nu kan det virke som en niche-ting, men helt sikker på, som du selv nævnte tidligere, at LED, det er jo fremtiden. Så godt tænkt. Tillykke med den, Rune. Tak med det. In the mix, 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 in the mix.